Dario Campe Otto, du har nu været med på slagerparaden en del år. Ja. Hvad er en slager helt præcist? En slager, det er en folkevenlig melodi, som alle husmødre og chauffører og hele nationen kan synge med på og nynne med på og komme i godt humør. Har du blandt nogle af dine kolleger her på paraden en yndlingssang fra deres repertoire? Jamen, jeg kan godt afsløre, at den Torben Lennager har skrevet Kære Lille Mormor sammen med John Hatting, den skulle jeg faktisk have indsunget, men så kom der et gramofonselskab i vejen, og så fik Richard Ravnvald den, og det er flot, det er fint, men den ville jeg godt have haft fingrene i dengang. Har du nogensinde sunget den live? Nej, det har jeg ikke. Fordi jamen, det er et eller andet sådan tabu, man siger, at det er en anden mands succes og sådan noget. Man kan selvfølgelig godt låne hos hinanden, men nej, det har jeg ikke. Dario, du har jo været med i Dansk Melodi Grand Prix 3 gange, og det har jo været med ret store mellemrum. I 61, 87 og 2006. Ja. Kommer vi til at se dig i Grand Prix igen? Det ved jeg sørger mig ikke. Det kan måske blive den gave, de giver mig til næste år, når jeg bliver 75. Det kunne være sjovt. I 2011 var du jo med ind og lave en hyldest til Tommy Seebach. Hvordan var den oplevelse? Den var rigtig, rigtig stor, for jeg kendte jo Tommy så rigtig godt, og hans familie og vores børn er vokset op sammen. Så det kom fra hjertet, og vi havde det rigtig godt, Kjeld Haik og Kirsten Sigård og jeg. Anne Herdorf, andet år på Dansk Slagerparade. Hvordan er oplevelsen i forhold til sidste år? Jamen, den er lige så dejlig. Lige så dejlig, fordi det er enormt positivt at komme ud. Man sidder lidt med livet i hænderne, fordi jeg synes, finanskrisen den krasser lidt. Så jeg har da tænkt, gå videre, om der kommer folk, ikke? Og om der er nok. Men det synes jeg, der er. Og det er et nyt hold i år, og vi har det super hyggeligt. Så vi har jo Lise Håvik med og Torben Linde her. Og så er der Claus og Søvens. Claus Strandholm har sit eget orkester med som backer op i år. Fungerer dejligt, og så med Dario og mig. Har du en yndlingsslager? Jamen i år så er det faktisk Avenyen, som jeg jo synger, og det jeg synes, det er et super fedt nummer. Og det synes folk også. Jeg kan se det, når jeg kigger ud. De sidder og gynger med. Det er et skønt nummer. Det er Trine Dyrholm, der har sunget, ikke? Eller synger. Da du i 1987 vandt Dansk Melodi Grand Prix, der var det jo Birthe Kjær, der blev nummer 2, og Trine Dyrholm nummer 3. Var du nervøs for dengang, at det var dem, der ville vinde? Nej, altså jeg vil sige, at jeg var så meget med på en oplever, og jeg var med på et afbud også, kan man ikke glemme. Så for mig var det jo bare super sjovt at stå der, og så foran så stort et publikum, og med Mylle, og det var alle tordenskjolde soldater, der var med det over os. Og jeg var faktisk lige inde og se på pointtavlen her på nettet den anden dag, og den lå jo på 12 fra over det hele, så jeg vandt jo stort, ikke? Så, men jeg tænkte ikke så langt. Jeg var ung, levede i nuet, og synes, det var fedt at være der. Du oplevede jo Dansk Melodi Grand Prix her i 2013. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var ret interessant at sidde inde i boksen og se det, fordi når man sidder derhjemme, så er man, kan man godt være lidt utaknemmelig, og det der sang, og man kan ikke synge med på det, og der er så meget, vi kan brokke os over. Men jeg sad jo inde i boksen, jeg må sige, lys og lyd var fænomenalt, og de unge mennesker sang som svin, og det var så godt, at de trykkede den af. Jeg synes ikke, der var lang vej fra derfra så til et internationalt Melodi Grand Prix. Jeg tænker, man skal passe på ikke at gøre det større, fordi jeg ved ikke, hvor vi ender. Så et eller andet sted, så kunne jeg godt tænke mig at pille det helt ned igen og tage det tilbage i lørdagshjørnet, hvor der sidder en troubadour med en guitar og synger en god sang. Men altså, man bliver også nødt til at følge med tiden, ikke? Hvad er en god slager? Jamen for mig er en god slager jo en, der er et dansk nummer, en sang på dansk, og en sang, som har en god hookline, en god melodi, et godt omkvæd, som vi kan synge med på. Og så er det noget, der skal gøres glade. En slager skal være ufarlig. Vi bliver bombarderet med farlighed dag ud og dag ind fra nyheder, når det er med andet. Så en slager, synes jeg, skal være noget, man kan tage på sig og drømme væk i og have det dejligt med. Ukompliceret. Lise Håvik, debutant på Slagerparaden. Hvordan er oplevelsen? Det er rigtig dejligt. Det er nogle dejlige kollegaer, og så møder vi så mange fantastiske, søde publikummer rundt omkring. Så det har været helt fantastisk for mig. Alle vi danskere kender dig jo bedst fra
Dansk Melodi Grand Prix 1986 med Du er fuld af løgn. Hvad har du lavet siden dengang? Jeg har lavet rigtig meget. Jeg har været rundt og optrædet rigtig meget, lavet shows og kabaret og revy. Og så har jeg lavet, spiller jeg noget jazz. Jeg har sådan en kvartet, hvor vi spiller jazz, og har lavet en jazz-CD i 2007. Så jeg har været i gang, bare ikke så meget fremme i rampelyset. Du kommer jo oprindeligt fra Norge. Hvordan er slagertraditionen der? Jamen, det er sådan lidt det samme som her. Altså, mange af de numre, som vi spiller her, dem har jeg også hørt på norsk i min barndom. Faktisk, for eksempel, Jeg ringer på fredag, som jeg synger. Den har jeg hørt både på svensk og på norsk, så det er lidt det samme. Hvordan gik det til, at du kom fra Norge til Danmark? Jamen, jeg kom herned, fordi min søster har boet her i mange år, og så ville jeg studere økonomi i Danmark, da jeg var 20 år. Og så blev jeg bare hængende. Torben Lindager, dansk slagerparade. Det betyder vel, at man skal synge på dansk, men du kan vel ikke lade være med at synge lidt Walkers også? Nej, der sniger sådan en enkelt Walkers-sang på, det må jeg jo indrømme. Man kan også kalde det en slager jo. Det er en glad sang, som alle kan synge med på. Hvordan er oplevelsen? Du har jo ikke været med på paraden før. Jeg synes, det er en vidunderlig tur at være sammen med gode kollegaer. Og vi har da altså sjovt på turen. Ja, jeg er glad for det. Hvilken slager af dem, du har skrevet til andre, kan du selv bedst lide? Det er lidt svært at svare på. Altså, ja, det er meget svært at svare på. Det er et eller andet sted, at de jo alle sammen lige gode. Hvis du skal sige, hvad er en god slager? Jamen, en god slager og en god, i det hele taget, popmelodi, det er jo en, der fænger, og som har et godt refræn, som man med det samme kan huske og synge med på. Jamen, det er nogle af de ting, der gør en god slager, en god popsang. Er der noget nyt materiale på vej fra dig? Jamen, jeg arbejder på det, så der skal nok komme. Du skal nok høre nærmere, når vi når så vidt. Claus, Dansk Slagerparade 2013, der er jo to nye solister, men der er jo også nyt orkester. Ja, vi har fået Lisa Horvig med i år, og vi har fået Torben Lindager med i år, så det er næsten en helt ny parade, kan man sige, men på den gode måde. Ikke? Det er godt, der er lidt fornyelse i paraden, synes jeg. Så kan man gå og glæde sig til at se dem, der har været med før. De kommer så igen som en nyhed senere. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Stig, det er ham, der kører slæberen på CBOLB. Han har fået med, at vi skifter ud, så der hele tiden er noget nyt at komme ud til, og så kan man glæde sig til dem, der har været med tidligere også. De dukker op, ikke? Orkester og gemalerne der, de har valgt at lægge op på grund af, at Jørgen, deres kapelmester, fik et meget, meget stort ønske opfyldt. Han blev hyret som kirkeorganist. Han er uddannet kirkeorganist og har ønsket at spille, kan man sige, som professionel kirkeorganist i mange år, ikke? Så fik han budet nu. Og så blev det jo altså, kan man sige, gemalernes endelige. De sluttede absolut, mens de var helt på toppen, og Jørgen ville godt videre med det. Så jeg synes, det er forståeligt, men det skete ret tæt på, at den her parade skulle have premiere. Og så var Stig jo lidt på den, ikke? Og siger, hvad gør vi så? Og så siger han, Claus, kan du ikke tage servanterne med på tur? Og så siger jo, jeg snart lige en snak med dem, og de er selvfølgelig som altid friske. Og så er de gået ind på gemalernes plads og er blevet backingorkester på paraden, og det er jeg jo selvfølgelig ufattelig glad for, for det er mit eget orkester, dem kender jeg til helt ind til benet, ikke? Så det er jo dejligt, altså. Det er, kan man sige, en succesfuld måde at håndtere noget på, som ellers skulle være blevet noget af et problem, ikke? Det er godt for alle. Jeres nye album indeholder jo masser af gode slagere. Vil du ikke fortælle lidt om det? Jo, at jeg kan først og fremmest fortælle, at jeg er meget, meget rørt og meget, meget glad over, at vi er har ligget på top 20 lige siden udgivelsen på salgslisten. Ikke? Det er jo lidt fantastisk, at en dansk partyplade kan ligge sammen med alle en stor international og alligevel ligge blandt de 20 bedste. Vi var nummer 20 den her uge. Ikke? Så den er vi meget glade for. Selve pladen har vi været længe om at lave, for det vi vil godt lave overgangen og det hele, så det virkelig virkede som en lang historie, dels som slagerens historie, dels som og selv, altså, kriteriet for de numre, der skulle med, det var jo, at det skal være numre, som folk har sunget med på, og som de har haft hænderne op over hovedet til, inden for de sidste halve århundrede, ikke? Hvis det kriterium var opfyldt, så tog vi den med i betragtning, og så endte vi op med 70 numre, som vi har plukket ud af vores repertoire over de sidste 50 år, og så samlede dem til et non-stop. Jeg tror godt, det jeg tør sige, jeg ved det ikke, men jeg tror næsten, jeg tør sige, det er verdens længste single.
Er I med på slagerparaden igen næste år? Det kan jeg ikke svare dig på, for det bliver aldrig besluttet før efter paraden er færdig, og Stil har gjort det hele op, og så hvordan er det gået, og hvordan sætter den ind til næste år, hvordan ser det hele ud. Men skulle det blive tilfældet, at vi får budet, så vil vi være meget glade for at være med næste år, sådan vil jeg sige det.